Hej Jacob. Hej Mads. Hej Jacob. Ja. Hvad snakker vi om? Nu bliver han helt stille. Vi snakker om falsetter. Hvad var det lige, du sagde der? Det er skide nemt at følge med. Ja. Men det er meget svært, når man selv skal sørge for falsetterne, blandt andet. Eller når man skal lave en overgang. Og sørge for, at der er en sammenhæng mellem tekst og omkvæd. Jamen altså en god start, det vil være, at man bare have en lille smule rytme. Jo. Ja, rytme er en rigtig god ting, Jacob. Ja. Især når man spiller på guitar, Jacob. Hvad mener du det? Det mener jeg ikke noget med, Jacob. Måske kan vi blive berømte på det her. Vi ryger og drikker og synger af helvede til. Og det er mandag. By the way, we are known as the Formula Artist Monday Blues Band. Eller noget. Ja, jeg går over mig. Ja. Kan vi spille start? Ja, vi skal spille sang. Kan vi gøre det nu? Ja. Okay. Vi vil gerne prøve. Gerne prøve på at synge. Hvad vil vi gerne prøve at synge på her? Langebro. Det er det eneste, vi kan. Det er ikke den eneste, vi kan, men det er den eneste, vi er sådan nogenlunde gode til, synes vi selv. Du må ikke ryge, når du spiller. Hvorfor ikke? Fordi så går det ikke. Og så skal jeg jo bagsen, det er rigtigt. Ja. Det er noget med en tidlig morgen, ikke? Så tager vi en ny sang bagefter. Jeg gik ud over Langebro en tidlig mandag morgen. Så jeg en, der stod og græd. Hvis du tør, så kom med mig. Jeg gik forbi dæmonernes port. Ud for Kofod skole stod en flok og drak sig ihjel. Hvis du tør, så kom med mig. Mødte en, der gik rundt med vågn op. Nej, pas ikke op. Vi er forkert på den der, ikke? Jeps. Men hun var jo hurtigt svedende forresten. Er du klar? Ja. Vi mødte en, der gik rundt med vågn op. Hun var Jehovas vidne. Hun råbte, hey, jorden går under en dag. Hvis du tør, så kom med mig. Så var der med en kvinde, Jacob. Jeg så en kvinde, der løb efter sin mand. Hun havde så skønne øjne. Hun råbte, hey, du har stjålet mit liv. Hvis du tør, så kom med mig. Hvis du tør, så et eller andet. Det skal vi overhovedet på ingen måde have slettet det der, Jacob. Det skal slet ikke. Det bliver pisse godt det her. Nej, det gør ikke. Tror jeg ikke. Det vil vi godt lægge ud.
Nej, nej.